For at fejre det nye afsnit af Harley i midten af sæson 3, giver vi dig 3 smugkig på, hvad der sker hjemme hos familien Diaz. Et hjem, der ikke altid bare er et hjem. Som nummer 1 tager vi et ordentligt plask i boldbassinet. Pladserne? Parat? Nu! Yeah! Yeah! Det ser så sjovt ud, men husk nu badetøjet. Yeah! Og nummer 2 har vi Diaz-familiens retssag. Et intenst sted, hvor retfærdigheden vinder. 4, 5, 6. Det er afvist. Sådan! Jeg er vandt! Men ofte splitter familien. Jeg gav den så meget gas, at mine bukser revnede. Og som nummer 3 serverer vi pandekageindkørslen. Indkørslen er opvarmet. Så skal der helst dig på. Ja! Kør! Baglæns! Okay, folkens! Så skal der smør på. Sådan. I orden. Lækkert. Men hvordan får vi vendt den? For at se, hvad der ellers sker i Dias hjemmet, så husk at se helt nye afsnit af Harley i midten på Disney Channel. Det var sjovt. Hvis du vil have endnu mere sjov og ballade, skal du blive her på Disney Channel.